Og hej alle sammen, mit navn er Otaku Gud 55. Og jeg vil gerne sige, at jeg kommer til J-Popcorn 2016, som foregår fra den 18. til den 20. marts. Og der kan I se masser af forskellige ting om japansk popkultur. Der er blandt andet anime og manga, og her kan I se en figur, I kan købe derovre. Det er fra Fullmetal Alchemist, en virkelig fed serie, I burde se. Men der er også japansk slik, det smager rigtig godt det her. Og så er der også Natsus hesteklæde, den er mega sej. Og Kill Kill T-shirt. Og så er der også selvfølgelig den her scouter, I ved, over 9000. Så jeg synes, I burde tage med derovre til J-Popcorn, så vi ses til næste gang. Hej hej.